Okay, så det her, det er min videojournal af vores mikroskopi af cellerforsøg. Formålet med det her forsøg, det var at iagttage og sammenligne opbygningen af dyre- og planteceller. Det vi brugte, det var et mikroskop selvfølgelig, og så selvfølgelig tilbehør som linsepapir, etanol, objekglas og så videre. Så brugte vi også en tappind, en lighter, metylynblåt, som ligesom farver cellekerner, og så vandpest og en pincet. Så det vi gjorde først lavede vi et mikroskopi af mundhuleskrab, hvilket er dyreceller. Så skrabede vi inderkinden med en træpind, og havde selvfølgelig objekglas, og så blandede det i en dråbe vand. Så lightede vi det under, så det var, at det tørrede hurtigere, og så puttede vi et par dråber af det der metylenblåt på, så det farvede ligesom, det skulle stå der, og så skulle vi dråbe det af med en pipette, hvor vi skulle dryppe det af, efter det har stået i lidt tid, så man ligesom kan se det under mikroskopet. Resultaterne kommer lidt senere. Så gjorde vi præcis det samme, bare af vandpestblade, hvilket så ville være planteceller. Hvor vi tog et vandpestblad og puttede det i en dråbe vand, og så kiggede vi under mikroskop på det. Så hvis jeg skal svare på diskussionsspørgsmålene, så det første, det var at beskrive forskellen i de forskellige celletypers opbygning. Der er to forskellige slags celler, eller der er planteceller og dyr selvfølgelig, men sådan, de er en eukaryotecelle, hvilket betyder, at de har en kerne, hvor den indeholder ligesom arvemateriale, altså DNA. Og der er blandt andet også mitokondrier, som ligesom de organeller, hvor cellens respiration foregår. Som man kan se her, der er ligesom den her nukleus her, både på dyrecellen og ved plantecellen, hvor man kan se, der er ligesom det er kernen det her, og så er der DNA i begge af dem. Hvor i forhold til bakteriecellen, det er en prokaryotecelle, hvilket betyder, at den er både mindre end eukaryotecellerne, og den har altså ikke en kerne. Alle den stoffer eller arvemateriale, altså DNA, er ligesom i cytoplasmen, eller cytoplasma, hvilket er ligesom en cellevæske, og ikke i kernen, som man kan se her, det er ligesom rundt, ikke? Ja, og det her det er så, hvad vi så på mikroskopet af vores mundspyt, eller sådan dyrecellespyt, og vores plantecelle, altså vandpesten. Andet spørgsmål i diskussionen, det er, hvilke forskelle er der på plante- og dyrecellen? Altså plantecellen, den har en cellevæg, det har dyrecellen ikke. De har begge to cellemembraner, det har alle cellerne, men plantecellen har ligesom den her cellevæg, det er ligesom et skelet, hvis man kan sige det sådan, der gør, at plantecellen virker mere kantet end dyreceller. Det kan vi også se her. Og vi kan ligesom se på plantecellen, at der er ligesom sådan små firkanter. Planteceller har også grønkorn, hvilket ligesom der fotosyntesen sker. Og de har en central vakuole, som de bruger til at opbevare stoffer og styre cellens saftspænding med. Altså sådan, hvor meget energi, det er sådan, den giver ligesom energi, ikke? Hvor dyreceller har ikke en plantevæg, den har kun cellemembranen, som man også kan se her. Så ligesom forskellene på. Det sidste spørgsmål, det er, hvad sker der med plantecellen, da vi tilsætter saltvand? Og hvorfor skete det? Da vi tilsætter saltvand, der kan vi se, hvis vi kigger her, hvordan det startede, der var der de her firkante, der var cellevæggene her, og det kan se, at de er fyldt helt op med vand. Hvor hvis vi kigger på, efter vi har tilsat saltvand, det her er et vildt godt billede, der kan man ligesom se, at det er ligesom en dråbe, der er derinde. Og det er fordi, det er jo osmosen, der sker der. Når vi putter saltvand udenpå, så har vi ligesom cellemembranen her, så er der er en højere koncentration af salt herude. Så for at der er lige koncentration, så vil der komme vand inden fra cellen ud, så det er ligesom en lige koncentration på hver side. Det er også derfor før, der var det her vand jo fyldt helt ud til kanterne, hvor nu er det ligesom små dråber, så der er en meget højere koncentration inde i cellen lige nu, end der, fordi det er, at de er nødt til at tage noget vand derindefra, så det er, at der bliver en lavere koncentration udenpå, hvis det giver mening. Så nu er de heller ikke så firkantede. Nu er der meget mindre vand inde i cellen, end der var udenpå. Det er også derfor, planter ikke holder sig i saltvand, fordi det er, at de får ikke det vand, de skal bruge. Ja, det var min forklaring af cellerne og vores forsøg.